roligt. Ja, men vi skal lige... Han er ikke tryg ved det, ham her kørelæreren. Han har aldrig været med til noget lignende, siger han. Men det kan jeg jo så sige bagefter. Ja. Hvad du siger, den her skal Så skal vi... Det er koblen. Prøv at træde den helt ned. Helt ned. Ja, det er fint. Nu skal vi lige sidde lidt længere frem. Så lige her foran mig. Ja, sådan. Sådan. Ja, ja. Det var lidt for meget. Jeg sidder ned, tror du. Ja, fandme. Tror du? Ja, så prøv at træde koblen. Er det den her? Yes. Er det den, I Svend, du siger bare fuldstændig stille. Se, det her. Hvad er det for en? Det er en gearstange. Det er en gearstang, ja. Det er Og den der, piskerigt, det er vores start nu. Den ser således ud, right? Ja. Se, nu skal du lige prøve at sætte gearstangen i første gear. Prøv lige at gøre det. Det kan du godt lige prøve at se. Ja. Det var tredje. Var det tredje? Prøv at se her ovenpå. Ja, ja. Så prøv lige at sende. Det er frigear, det her, ikke? Så skal du lige til venstre. Derover og der. Det er første gear, ja. Kan du Det er se skidesmart. Monorammen der. Prøv så at køre ned i anden gear. Sådan. Ja, prøv at sætte den i tredje. Det er fint. Og så Jeg fik det i første hug. Sådan. Og så skal vi lige have det i fjerde gear. Er det ikke det, du sagde? Ja, jeg har fået det. Jo, den er næsten hjemme, du. Den er hjemme, sagde manden. Sådan, så skal du lige have prøvet han i frigear igen. Det er i midten. Det er der i midten. Det der. Yes. Ja, godt. Se, nu skal vi til at have motoren i gang. Det er du pis. Ja, det er da skidt. Nu træder du lige koblingen ned. Pas på, Reinhardt, for hunderne da. Nu skal du lige have koblingen ned derinde. Hvad var det, hvad for en? Det er den der længst til. Det er den her? Yes. Skal man have den ned? Så skal du prøve at trykke på den blanke der. Altså, i min dengang jeg blev født, ikke, også, der skal man dreje rundt. Ja, det er gammeldags. Ja, så bare trykke. Nu går det! Så nu skal du så, Pas på! nu skal du så lige trykke videre på den der. Nå. Helt. Hallo! Så. Jeg elsker jer alle sammen! Så skal du se, så skal vi lige prøve at sætte den i første gear nu. Hvor skal vi tage set på, tror du? Ja, det må jeg gøre. Det ses en masse mærkelige mennesker. Ja, Sådan de har- dumme de mennesker, har de det har meget sjovt, sjovt. ikke også? Jo, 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 jo. jo. Har I aldrig set nogen køre i bil før? De er da simpelthen bare... Det er ikke mine venner. Nogle af dem ikke. En af dem. Vel, Kurt? Vel, Kurt? Du er en af de gode venner. Kender du nogen af dem, der står herude i skabet sig? Ja, det gør jeg. Som om de aldrig har set nogen køre i bil. Er det ikke pinligt, hva'? Se, så skal du prøve at have den i første gear nu. Det ser godt ud, ret. Skrid! Så skal du prøve at have den i første gear. Nu bliver det farligt, ikke også? Kan jeg bare komme til at køre ud af nu? Ja, det kan det. Ikke Skal i det ikke. hækken? Nej, det skal ikke. Ordner du det for mig? Ja. Okay. Det var tredje gear. Nå, for fint. Ja. Så skal du se, så er det den der koppen i, der er bestemmende nu. Ikke? Nu skal vi slippe den lige så stille og roligt. Så nu er det ikke bestemt, at du ryger lige. Ja, det gør ingenting. Prøv lige at passe på derovre! Så prøver du at komme lige så stille og Er du roligt. sikker? Ja. Okay. Så. Gik vi måske i stå? Ej, nu skal du hjælpe mig, ikke også? Jeg vinker lige til dem også, ikke også? Også tavlige at gå igennem her, ikke? Ja, jeg synes godt nok, der er også lidt trængsel her. Ej, jeg synes, det er en lille smule dagligt. Og nu er det bare speederen i bunden, eller? Nej, du må godt lige prøve at træde lidt på speederen. Prøv lige at give en lidt. Er det herovre, det var? Ja, det er den længste højre. For kappen der! Og hvad, skal jeg nyt sige? Kort til stille. Ja. Prøv lige at høre her, kører der. Jeg tænker lige lidt. Det er Jens Peder. Jens Peder, jamen, det Det er gør jo det nemmere at penge, huske. Jo. Se, så skal vi prøve at blinke til venstre. Det er den, du har derovre. Så trykker du Hvad nu? Jeg stopper lige nu her. Hvad gør jeg så? Så træder du koblingen ned. Hvis jeg vil stoppe nu? Der, Og hvad så? bremsen. Den virker, bremsen. Kan du mærke det? Jeg kan jo køre fra min egen festskid. Au, skide med det der. Ja. Se, så trykker du lige den der ned. Det er den der til at blinke venstre. Sådan. Så prøver vi at køre den vej der. Jamen, nu ved jeg ikke, hvordan jeg gør. Jeg skal slippe hvad? Alt muligt. Så slipper du bremsen. Og så begynder du med koblingen lige om lidt nu her. Lige så stille og roligt. Der er Kurt, hvordan synes du, det går? Nej, det går fint. Jeg er helt tryg. God tid. Og så skal vi dreje lidt samtidig. Ja, så drejer vi. Og man skal måske også se efter, der kommer nogen. Ja. Så holder jeg sådan en. Ja, det er rigtig. Grim ser der. Godt, vi ikke har sådan en. Så er der en lille smule gas. Nå, det er den også der længste nødvendigt. højre. Der. Og ham der, han er så glad for hans BMW. Ja, Ham kender jeg. Ham passer vi lige på, ikke også? Se, så prøver du at træde koblingen ned igen. Og bremser lidt. Ja, sådan lige så forsigtigt, så Kurt han ikke kommer flyvende rundt her. Og Kurt, han er flyvende farmer. Jeg har styrt den på, så det gør ikke. Kurt, du er så dejlig. Og så er det, vi skal stoppe her, tænker du. Lige præcis. Og så slipper vi koblingen. Slipper. Det er groft sagt, men Lidt. altså lige så stille og Lidt forsigtigt. stille. Og vi kan jo ikke se noget her fra hækken. Så vi prøver at ringe til kommunen måske. Sådan, ja.
Nej, vi skal den vej. Nå, for katten da. Ikke Jeg svinge. tror, nej, jeg har heller ikke blinket det, så er jeg jo godt. Og hun er så glad for hendes bil, hun der. Den er hun næsten lige Så gået. giver du lidt gas på. Det er det, jeg gør. Se, nu skal de prøve at lave et gearskift. Ej, det Så gider vi gør vi altså det, ikke. at vi træder koblingen ned. Slæber speederen. Og prøv den der en ting i gangen, ikke også? Så først ned på koblingen. Ned på koblingen. Ja, slæber speederen. Ja, det har vi Så gjort. skulle der fat i gearstangen lige Ja, tilbage. og lige ned. Yes. Yes. Slæber koblingen. Ja. Og trykker lidt på Så speederen. er vi i anden gear nu. Ej, det var smukt. Synes du ikke, det var flot, Kurt? Ej, det var smukt. Ej, man skulle faktisk tro, at jeg har prøvet lidt i smug. Ja, det synes jeg. Jeg synes du ikke det? Ja, det synes jeg Se, også. nu er vi så til venstre herinde, og nu er fedt, den der pis. over, du skal til Så skal jeg på koblingen, ikke Ja, også? det skal du. Så skal du lige have Og blinker så og på trykke bremsen. ned. Åh, det er jo, ved du hvad, det er jo 3 ting på en gang. Men det Og er jeg er det, lidt vi hård siger. med den her bremse. Gearen, de er gode til multitask, ikke noget, vi siger? Jo, det er vi nemlig. Og nu er der et spejl, jeg kan kigge i deroppe. Jeg skal lidt længere frem, kan jeg godt mærke. Men det kan du ikke gøre i anden gear. Det kan jeg simpelthen ikke. Nej. Hvorfor kan jeg ikke Vi skal i hvad gear? Første? Ja, det gør vi altid, når vi holder stille. Så nu skal koblingen så helt ned. Nå, det er det, den Så skal. den skal. Og sådan. Sådan. Og så slipper jeg lidt kobling og giver den lidt gas og drejer lidt. Har jeg blinket eller hvad? Nej, det gør jeg nu. Det gør du nu. Ja, så fantastisk. Og kan vi se, om der kommer nogen? Det gør der Ja, det ikke. kan vi Ja, godt. det gør der ikke. Har du simpelthen sat afspærringer for hele byen her? Det er så ingen biler på. Nej. Det er ligesom med den der, du er i med Esuntør, eller hvad? Jeg tror ikke, at de kører strandvær, du skulle køre. Tror du det? Ja, det tror jeg. Jeg tror, der er sat sådan nogle skilte derovre over det hele, vi tænker lidt. Hjælp med det eneste nu. Så skal du prøve at skifte gear igen, ikke? Det er også nødvendigt. Og så skal jeg træde på kobling. Hvordan er det her? Så tilbage med gearstangen. Ned, sådan. Nemlig, det er anden gear. Så kører det dog. Ej, hvor det kører. Det går da fint, det her. Jamen, det er fantastisk. Ikke også? Så man tænker på, at det er lidt Så er vi snart spritkørsel helt i op det. på 40 meter i timen. Ej, nej. Så prøver du at sætte den i tredje gear. Så skal du prøve at have koblingen med igen. Slip speeder. Ja, nu synes jeg, det begynder at gå lidt stærkt, ikke også? Så skubber du bare gearstangen frem. Og der. Nej, så kommer den helt over Nå, 5 det er jo ikke i 5. Så bare skubbe den lige frem. Sådan der. Det er det, jeg vil, ja. Åh. Så giver du lidt gas igen. Slip koblingen. Du giver lidt gas. Ej, nu kommer der en modkørende. Det er noget pisse, det her. Må det ikke, vi kan være der. Kan vi tage op på kørsel cykelstien, tænker du? Ja, det kunne vi godt. Tænk nu, det er en, vi kender, ikke også? Så jeg kører ham ned. Det er en nødløsning. Det er en nødløsning. Det må man ikke bare lige. Nej. Kurt, hvad synes du ellers, det går? Jeg er helt Tænk på, tryg. at du er tryg med det her. Ja, Jeg synes, at fuldstændig. du er rimelig privilegeret. Du får lov til at fatte den første køretur med mig. Sidst jeg har kørt en tur i en bil, det var dengang jeg var 16. Nej, det kan jeg Har du ikke. prøvet det? Nej. Ja. Nej, det kunne jeg aldrig. Ja. Det er mange år siden. Det er cirka 34 år siden. Nu skal det være. Det er 34 år siden. Det er ikke så galt, er det ikke? Nu er vi så uden for Strandby, så nu må vi godt køre noget stærkere. Ikke? Jamen, det er jeg ikke så tryg ved. Det er nu bare noget gas op. Nej, det mener du ikke, vel? Nej. Jeg skal jo hjem til mine gæster. Ja, ja. Har du glemt det? Nej. Kurt, er du stadig tryg? Måske jeg skulle have... Har du til at styre til med det, Kurt? Hvad? Det er da en tillidserklæring, er det ikke det? Jo. Jeg elsker også dig, Kurt. Kurt, tror ikke, jeg skal tage styrthjelmen på? Nu skal du se herhen, så har vi sådan en vigepligt igen. Kan du se det? Det går jeg ikke så højt op, I kan mærke. Koblingen lige. Doblingen med. Langsomt, eller hvad? Lige med den. Og så begynder du at bremse stille og roligt. Og hvad nu, der er det den i midten? Ja, det er den i midten. Det er stille og roligt. Ja. Det var ikke stille og roligt. Nå, så skal vi stoppe her. Ja. Og lidt længere frem måske. Sådan, Kurt! Det kører. Så holder vi stille. Ja, det gør vi nu. Nu tænker jeg lidt, at vi nok skal i første. Lige præcis. Hold fast, hvor jeg er god til det her, Ja, Kurt. jeg synes, at det kører faktisk forbavsende Ja, forbavsende. Hvad havde de sagt om mig inden? Ja, men Hvad havde de sagt? jeg har godt nok ikke regnet med, at det var... Nej, det var for tredje, ikke også? Ja, nemlig. Kan vi første nu? Sådan. Og så slipper jeg lidt kobling Lidt og kobling. træder lidt på speederen. Ja. Og hvad er det, vi gør? Vi kører bare lige ud. Vi Når kører jeg ikke siger lige noget, ud. så kommer den altid lige ud. Når du ikke siger noget? Nå. Så vil vi aldrig komme til at køre. Se, nu skete det, der ikke skulle ske. Ja, lige præcis. Dumt, var hvad hedder det så? fordi- Ja, nej. Men det er så fordi, du får hurtigt med kobling. Se, nu træder du så bare koblingen i bunden her. Prøv at gøre det. Kobling i bunden. Ja. Og hvad sætter du den så i? Så skal vi lige have den der i plus, og så trykker vi den igen. Så vi genstarter motoren. Så nu slipper jeg lige så stille kobling og kører fremad. Lige så stille. Det er fordi, jeg var for vild, siger du? Nemlig. Okay. Det er lige der andet end mig. Og du stiger lige ud. Nu kommer der godt en bil, vi ikke skynder os bare. Det er også lige som også. Det var godt nok træls. Kurt, er du stadigvæk glad for? Ej, der holder nogen bag det her, så ved du godt det. De tænker, at katten nok, vi kan se det ind i skolen. Så skal vi prøve at have den i anden gear. Ja, det er rigtigt, ja. Nu Og skal så du skal jeg lige have koblingen lidt ned. Sådan der. Nemlig. Du tager lige og trækker lidt ind til højre. Sådan. Ja, så lige før vi kører godt. Så kører du op på 40 km/t. Tror du det?
Kun når du ikke mere strøm, det var ærgerligt. Så skal vi til at skifte gear igen. Det er rigtigt, så skal vi tredje. Kobling ned. Kobling ned. Der. Og det var så fint. Nej, det er også fint, og så skal vi bare fylde gas, ikke? Jo, nej. Så skal du bare lige fra. Sådan. Og så skal vi kobling. Sådan, og så er der gas. Han har trunket og smut.